EasyLink er et multimediesystem, som opdateres regelmæssigt for at få den bedst mulige ydelse. Tryk på Kareinfo i hovedmenuen for at få vist oplysninger relateret til multimediesystemet. Du kan kontrollere dit dæktryk i afsnittet Køretøj og få adgang til nulstillingsproceduren ved at vælge Dæktryk. Ved at klikke på Eco-kørsel kan du få adgang til data om energiforbrug for dine ture og dit økologiske køreresultat. Tryk her i afsnittet System for at kontrollere opdateringsstatus. Brug menuen Softwareopdatering til at forvise den installerede softwareversion og serienummer. Vælg Søg efter opdateringer for at få adgang til tilgængelige opdateringer. Tryk på Installer for at starte den valgte opdatering. Brug menuen Kortopdatering til at få vist alle de kort, der er installeret i navigationssystemet. Husk, at de manuelle kortopdateringer kan være store filer og kræver et USB-flashdrev. Endelig skal du for at nulstille multimediesystemet til fabriksindstillingerne trykke på Fabriksnulstilling og derefter trykke på Ja eller Nej for at bekræfte dit valg. Vær opmærksom på, at alle dine personlige indstillinger vil gå tabt. EasyLink er et multimediesystem, der opdateres regelmæssigt for at fungere bedst muligt.